rigtig fint. Den kommer i biografen den 12. maj. Så ved I, hvornår den kommer, altså. Den 12. maj i biografen. Nu ser man dit ansigt, du kan have det. Det sletter det ikke. Desværre. Nå. Så slukker I fjerneren. Så. Nå, ja, alle dem, der går forbi, deres ansigt bliver hacket. Hvis de ikke har fundet ud af det. Nå, men altså, ja. Jeg og mine venner her, vi sidder herinde. Jeg bruger børn. Jeg er heller ikke børn, jeg hedder Bigmor. Godt, kan du lige finde børn eller bumle frem? Kan du lige finde bumle frem? Ja, godt, så filmer jeg lige børn. Det er en lille bumle. Så nu bare efter. Vi har nogle tekniske problemer. Vi er jo